Jeg har fundet ud af, at jeg vil købe Mercedes. Jeg kører ned til Tyskland, og køber den i Tyskland. Så køber du den dernede. Lige for helvede, hvor fanden får du råd til en Mercedes? For helvede, det er sgu... Det er da historien ligegyldig lige nu, ikke? Det giver ikke nogen mening, Stig. Du har ikke råd til et HT-kort, mand. Så snakker du om at købe en bil, mand. Åh, jamen for fanden. Conny svor har i, men han har gjort det samme. Det er sgu da ikke en idé, jeg får ud af den blå luft. Jamen, han har vel haft nogle penge, ja, så... Ja, for fanden, det er standard. Stig, du drømmer.